Det er blevet tid til en gyser. I den her del af stoffet, så er det næsten uhyggeligt i sig selv, hvor mange NP-fuldstændige problemer der rent faktisk er. En indikator på, hvor slemt det ser ud, det er den her bog, og den kom i 1979, og det skyldes Michael Garrett, David S. Johnson. Og de sidste omkring 100 sider af den her bog er et katalog over NP-fuldstændige problemer, som man havde fundet siden 1971, hvor Stephen Cook formulerer teorien om NP-fuldstændighed, og Leonid Levin også har formuleret med først publiceret i 1973. Der er så gået sådan 8 år, og allerede på de 8 år er der kommet et 100-siders appendix til en bog, en fortegnelse over problemer, der er NP-fuldstændige, og der er ret mange, og de kommer alle vegne fra. De kommer fra compiler-konstruktion, de kommer fra logik, opfyldelighed er bare et af dem. De kommer fra grafteori, det har vi allerede set noget af. De kommer fra talteori. De kommer fra optimeringsteori. Åh, der er mere og mere og mere og mere. Og alle de her problemer, det er nogle problemer, som har stor praktisk betydning. Så det er ikke bare pjat at snakke om NP-fuldstændighed. Det er faktisk meget, meget relevant at få identificeret, hvad for nogle problemer, der er NP-fuldstændige. I Gary Johnsons bog, der er sådan en tegning, som siger vældig meget, synes jeg. Det er den her. Det er en stakkels mand, som bliver bedt om at lave et program af sin chef. Og han prøver, og han prøver, og han prøver, og til sidst så siger han, jeg kan ikke finde en effektiv algoritme, men jeg tror bare, jeg er for dum. Det er selvfølgelig muligt, at han er det, men der er også en meget stor risiko for, at det problem, han skal lave en algoritme til løsning af, det er et problem, der er NP-fuldstændigt. Så det er en ekstra god grund til at kende teorien om NP-fuldstændighed godt, så kan man da forsvare sig mod beskyldninger om, at man er dum. Endnu vigtigere, så er det jo, at i det her kursus, så har vi jo altid talt om beslutningsproblemer. Og nogle gange, så er det jo ikke beslutningsproblemer, man er interesseret i. Lad os prøve at tage et af de problemer, vi havde, for det var Hampath. Det er jo et beslutningsproblem, som er givet en graf G og knudret A til T. Jamen er der så en Hamilton-sti fra S til C? Og det er jo et problem, som også har praktisk relevans. Grafen kunne jo være et trafiknetværk, og så vil vi spørge om, der kan vi lægge en busrute i vores trafiknetværk, som besøger hver by en gang. Det er jo Hampath-problemet i praktisk forklædning. Men det er jo beslutningsproblemet. Vi vil nok ikke blive så glade, hvis vi bare fik at vide, ja, du kan godt lægge din busrute, så hver by bliver besøgt præcis en gang. Vi vil nok også godt have at vide, hvordan busruten skulle gå. Man kan godt forestille sig en optimeringsvariant af den, som er find en Hamilton-sti fra S til T i G. Det er ikke et beslutningsproblem, det er et optimeringsproblem. Og det er klart, at hvis jeg nu havde en polynomiel algoritme, der kunne finde sådan en Hamilton-sti, så kunne jeg jo nemt finde en polynomiel afgører for beslutningsproblemet, fordi jeg kunne jo bare finde den her Hamilton-sti i polynomiel tid, og så sige, haps, der er den. Så der er en grund til, at vi altid kigger på beslutningsproblemer. De er simpelthen det er nok at kigge på dem, fordi hvis et beslutningsproblem er svært, så må optimeringsudgaven af det også være svært. Og husk, i den her
del af algoritmeteori, der er vi interesseret i at klassificere problemer alt efter, hvor svære de må nære at løse. Så det er sådan lidt om den generelle kyselighed af det her emne. En lille historisk note også på sin plads. Der er en mand, som har bidraget vældig meget til teorien om NP-fuldstændighed. Han ser ikke spor uhyggeligt ud, han ser det faktisk rigtig rar ud. Han hedder Richard M. Karp, en amerikansk matematiker. Og mange af de første resultater om NP-fuldstændighed, efter opfyldelighed, efter det, som Cook og Levin fandt ud af, de skyldes ham. Og han fik Turing-prisen i sin tid for sit arbejde. Han er en meget berømt person inden for algoritmeteori. Så hvis man støder på Karp, så støder man enten på ham inden for NP-fuldstændighed, hvor mange af de tidlige resultater skyldes ham, eller man støder på ham inden for nogle af de helt centrale algoritmer, for eksempel Edmonds Karp-algoritmen. Så hans navn er værd at huske. Han er berømt. Hvad så med os, der er lidt mindre berømte? Hvad skal vi huske? Jo, en af de ting, som man tit stadigvæk kommer til at glemme i den her del af kurset, det er, at det handler om kompleksitetsteori. Det her med kompleksitetsteori uden kompleksitet. Det kan man ikke. Det går ikke. Den går ikke. Hvis jeg skal vise. At jeg har et eller andet sprog L1. Og det polynomielt reducerer til L2. Så skal vi lige huske, at der står altså det her P. Jeg skal vise. At jeg kan finde en reduktion f, som er trofast, mange gange, så det der hele det store arbejde ligger, men skal også vise, at den er polynomielt beregnbar. Det er som regel ikke så svært, men man skal huske at få det gjort, fordi ellers kan man jo komme i skoven.